Godt. Sten Johansen fandt drømmehuset på Jedsted Klostervej for 8 år siden. Jamen, min forventning det var at komme om, hvor det var dejlig fred og ro, og ikke for mange biler, og så her i man kunne se fisk, og min søn han boede om på rigeskole. Men Sten tog grueligt fejl, og landlig idyl på Jedsted Klostervej ved Bramming udvikler sig til en årelang nabokrig. Hvornår var det første gang, at din nabo han gjorde sig bemærket hos dig? Det var da han kom over og sagde, at han skulle min katte, hvis jeg ikke fik styr på den, fordi de sad over på hans bil, eller hvis pissede eller skede ind i hans drivhus, eller hans kones drivhus. Så lige pludselig så de væk. Der var grå mis, røde mis og lille mis. I den fælde, der sagde lille mis. Men havde han lagt katte med ind i den? Ja, fordi han fanger jo katte, og det... Jamen i retten, der har han har selv fortalt, hvordan han bærer sig med det. Fordi han mener, det er nogle katte, der kommer herude for en resteplads lige herude. En kilometer bort herfra. Men alle mine katte, de er sådan halstebånd på, eller med en klokke og det i. Ja. Så enhver burde jo kunne se, at det ikke er vildkatte, som han mener det. Ja. Jeg kan huske, han sagde i retten, at det var at eliminere problemet. Hmm. Og det, hvad betyder det, tror du? Ja, det betyder, at han... Ja, han rydder det af vejen, det han synes, der er en problem. Altså, han slår dem ihjel? Ja. Men han skyer, han er jæger, han skyer alt, tror jeg, der har en puls. Det undrer mig faktisk over, at han ikke har skudt min hund endnu. Fordi den har jo tit taget ud af vej, det kan være, den har været i vej også. Stens naboer er et ældre ægtepar, og han mistænker altså manden Henning for at have skudt kattene. Han vælger at konfrontere naboen med sagen. Så går jeg over for at spørge Henning, hvad fanden han er gang i. Og man fandme ud med en stok og begynder at slå på mig. Jamen, jeg tror, han skal vise konen, at det her, det var mig, der bestemmer, eller hvad fanden det går galt. Og han blev sgu ved med at slå på mig. Og så skubber jeg til ham, så han ryger over i konen, og hun ryger ind i en trøstativ. Sten bliver kaldt rottefjes af sin nabo. Så spørger han min nabo af, hvad er rottefjes? Hvad er han laver, fordi nu skulle jeg fandme... Det er dig, han kalder for rottefjes. Ja. Og så tænker jeg nu, altså selvom han er sur på vej, så han skal stå og genere min nabo, Stig. Ja. Mm. Og så tænker jeg, nu må jeg hellere gå ud og spørge ham, hvad fanden, hvad der nu er galt. Situationen optrappes yderligere, da Henning henter et jagtgevær. Så peger han på mig med en jagtbøs. Og så siger han vil skyde mig. Og så siger jeg til ham, så skyd dig for helvede, din idiot. Og så skyder han op i den træ der. Og så dengang, at det der kogler og grene og det der, det begynder at flyve rundt om øret om mig, så er jeg godt klar over, at det er en skarp patron. Så siger han så, næste gang, så rammer han. At han skal fandme ikke stå og tro mig med at skyde mig. Altså, det er jo ikke normalt. Det er jo fuldstændig unormalt. Og det er jo helt unormalt, man har rundt med en køl heroppe på vej og spørger efter rottefjes, fordi han er ikke selv forkyndt der. Sten har siden han flyttede ind for 8 år siden, været i gang med en større renovation af sit hus. Og Henning er rasende over larmen fra byggeriet. Ja, jeg bor bare i min egen hus. Jeg bor det værktøj, jeg har. Jeg kører på, jeg har en scooter at køre på. Og den larmer også for meget. Og... Jamen stort set alt, hvad jeg gør, det larmer. Jeg kan næsten ikke være på min egen grund. Den årelange krig mellem de to naboer har i høj grad påvirket de omkringliggende beboere på Jedsted Klostervej. Genboen Charlotte Larsen er bekymret. De to er så på kant med hinanden, og den ene provokerer den anden, og den anden griber til håndgemænd. Altså, jeg tror, det er et spørgsmål om tid. Desværre. Før hvad? Ja, før at en af dem bliver skudt. Og det bliver nok Sten. Det synes jeg er meget, meget ubehageligt. Det gør mig søvnløs om natten. Jeg har vendt mig til, fordi jeg var sådan hele tiden. Men jeg har da ikke vendt mig til, at det har været så slemt, at min mor ringer 20 gange over dag for at høre, om der er liv i mig. Og jeg har det helvede til med, at min mor hun har det skidt over sådan noget pis. Og det er også pis og træls, at jeg bor 10 rande, når han er i 3 gange i uge. Sådan at alle folk, de har noget at snakke om. Sten har kun meldt Henning til politiet én gang, nemlig ved skudepisoden. Mens Henning på bare et år har meldt Sten 46 gange til politiet og herudover til en række andre myndigheder.
Jamen, jeg kan ikke se, hvordan det skal stoppe, fordi han, det er jo lige meget, hvad fanden jeg gør. Så har han mening om det, og jamen, så enten får jeg en brev fra kommunen, eller til Vestjysk Miljø, eller sidst det var med fuld influenza, der var der en veterinær, der sagde kun det, der var nede at tjekke, hvordan mine høns de gik, og hvordan mine ænder gik, og mine duer, og jamen, der er noget hele tiden. Eller om der står en skur med to vinduer i, der er for tæt på skillelinje, eller om det, jeg kører for stærk heroppe på vej, eller om jeg meldte.